Og så det sidste, vi mangler hernede, det er, at vi næsten har samme situation som før. Men, eller startsituationen er præcis det samme, men efter et stykke tid, så kommer der en ydre påvirkning og går ind og forstyrrer vores system. Det vil sige, at vores funktion fax eller fat, den kommer til at have en værdi forskellig fra 0 i et område, og så falder den tilbage til 0. Og så opgaven ellers at tegne udslaget, eller tegne graferne for de to udslag i begge situationer i et enkelt koordinatsystem. Og det skal vi lige prøve at have gjort nu. Inden vi kan gøre det, skal vi have fundet en løsning på de differentialligninger, eller differentialligningen, hvor der er den her ydre påvirkning. Og det prøver vi lige at finde ud af her. Det vi får at vide i opgaven, det er, at ydre påvirkning den starter med at være 0. Og så til et eller andet tidspunkt, så går den op, får en værdi på 5, og så bliver den deroppe stykke tid, og så falder den ned, og så bliver den ved med at være 0. Og det her tidspunkt, det starter ved 8, eller det her tidsrum, og slutter ved 12, og den her størrelse, den kommer så op og får en værdi på 5, og ellers så ligger den her nede på 0. Så i Mathematica skal vi nu have lavet en funktion, der ser ud som det her, for at vi kan tage den med ind i opgaven. Så jeg prøver at lave en funktion, der hedder outer. Og den skal jeg så have til at have en værdi inden for et område og en anden værdi uden for et område. Og til det formål kan jeg bruge if-konstruktionen, hvis vi lige hører dokumentationen frem. Så fortæller den, at hvis, eller vi skriver if, så hvis den betingelse, vi skriver her, er sand, så får den værdien, der står på den første plads, eller så får jeg værdien, der står på den sidste plads. Og der kan vi så bruge forskellige udtryk her. Så hvis t er mindre end 8, eller, nu skal jeg lige se, om jeg kan få lov til at skrive det ind på en pæn måde. Det er vist lidt at bruge piecewise til det her. Sådan der. Piecewise er sådan, at den tager en i en liste af stumper af funktionen. Og så bruger den første, som passer ind. Og den første del, vi kan prøve af, det er så, at den skal have en værdi på 0, og det skal den have, hvis t har en værdi på 8 eller derunder. Så skal den have en værdi på 5, hvis t er under 12, og ellers så skal den have en værdi på 0, hvis t er større end eller lige med 12. Sådan der. Og så tror jeg, jeg fik sat den sådan derop. Nu må jeg lige se, om den opfører sig rigtigt. Der var et eller andet galt her.
Jeg skal lige se, om jeg kan finde ud af, hvad der er, der går galt her. Prøv lige med en lidt simplere udgave af funktionen først. Okay, nu fik jeg da trods alt plottet et eller andet. Så skal jeg bare lige være sikker på, at den kommer hele vejen igennem. Sådan der. Så fik jeg endelig lavet den rigtig. Ideen var her at nå. Det virker heller ikke lige. Det er helt god nok. Så tager jeg bare outer og gemmer i den her. Det virker stadigvæk også godt nok. Så fungerer det også hernede. Nu har jeg nemlig mulighed for at skrive lidt om på den differentialligning, vi startede med. Det er så helt heroppe i starten. Og jeg kan lige så godt tage lidt mere med. Sådan. Så diff-ligning 2 skal jeg til at være her, og så skal den så afhænge af outer, som også afhænger af t. Så det var sådan her. Og så skal jeg lige have den til at arbejde på den rigtige differentialligning. Det skulle den gerne gøre nu. Så må jeg se, om den finder en løsning. Det ser kompliceret ud, det her. Men den har trods alt en løsning. Ja. Det kan vi lige så godt prøve at plotte og se, om det ser fornuftigt ud. Så det er x og t, vi skal have plottet. Først 2, og så den ser sådan der ud. Og man kan se, at der sker et eller andet med, hvordan funktionen opfører sig her fra omkring 8, hvor der begynder at være en ny påvirkning. Den
kører lidt ligesom længere op, end den var før, og så flader den ud her omkring 12, hvor påvirkningen så forsvinder igen. Nu skal vi lige se, om vi kan få samlet alt det her i et plot. Og det gør vi ved hjælp af den kommando, der hedder show. Og så skal vi ellers samle de forskellige plot-funktioner, vi har brugt. Så lige med at få fat i den rigtige. Så den første, og så komma, og så skal vi så have skrevet den næste. Og så kan vi så se, hvordan de to ændrer sig i forhold til hinanden. Nu kunne det være rart, hvis den ene havde fået en anden farve. Den skal lige have slået op, hvordan man ændrer farven. Også gøre det anderledes. Det er måske faktisk lettere end det. Fordi nu giver jeg den bare en liste af funktioner, og så beder den plotte, og så skal hun gerne selv finde ud af, at de skal have forskellige kulører. Den skulle vende sådan der. Sådan der. Så har jeg den blå kurve her. Det er det oprindelige forløb. Inden påvirkningen, der er de fuldstændig ens. Og så her omkring 8. Det er her. Der begynder der at ske noget nyt med påvirkningen. Så den, der bliver påvirket, den opfører sig anderledes i den her del af svingningen. Og så forsvinder påvirkningen, og så kan vi se, at de begge to flader ud på samme vis. Og det skulle så gerne være besvarelsen for opgave C. Men vi har tegnet de to ind i det samme koordinatsystem. Og koordinatsystemet er markeret med, hvilke enheder vi har på hvilke akser. Vi har tid ud langs x-aksen, og vi har centimeter eller et udsving i mål i centimeter op ad y-aksen.